Kære husarer, kære Ejserfolk 7, så er det nu. Er opgaven vigtig? Har sagen stadig betydning for os danskere? Dette er vel naturlige spørgsmål, I kan tillade jer at stille jer selv. Jeres forgængere i Helmand har presset på og ydet en kæmpe indsats til gavn for en civilbefolkning, som har levet under kummerlige vilkår. Flere af vores kammerater har betalt en høj pris i dette arbejde. Vi har pligt til at fortsætte ufortøvent i deres spor, når nationen nu engang har udstukket den politiske linje, som den har. Ja. Hvornår skal du? Skal du til Jylland? Til Jylland? Det skal jeg... torsdag. Og hvor lang er den øvelse så? Den er 10 dage. Så, skal vi med dig. Det er ikke gået ordentligt op for en, at du rent faktisk skal derned. Jeg tror først, det er, når man siger farvel, at det sådan rigtig slår en. Mm. Ja, jeg har brugt måneder på at finde ud af det, og har opgivet. Så jeg kan ikke forstå det. Altså, man kan jo sige, ligesom i fodbold, altså, man kan lære så meget, når man træner og sådan noget, men man lærer ikke det samme, som man gør, når man spiller kampen. Ikke? Mm. Altså, det er også godt lige kammeratskabet, ikke? Og... Jo. Det er jo også en del af det. Det er en udfordring, og det er et eventyr, som man kan sige det, og det er bare en ting. Ja, og det er det, der sådan gør helt ondt i mig. Er det et eventyr? Det kan jeg slet ikke. Nej, men hvis det er noget, man gerne vil opleve, så... Ja. Og så er du som leder? Jamen, jeg er inde nu, ja. Ja, men tak fordi du ringede. Hej. Ej, du har fået modrigtigt fra Syrkir. Det skal godt, nej. Er det ikke et logo, vores eget logo, vi har fået på? Nej, det er det ikke. Prøv at se, så sidder der så Spitze Desperius. Spitze Despair, Helmand og Afghanistan. Ham der, asiaten der kom ind med t-shirts, det er sygehjælperen i min gruppe. Nå. Hvordan sygehjælper? Nej, ham der skal lappe sammen der. Jamen, hvordan er han med herude? Nå, ja. Han får Nej, han er med ude i gruppen. Så begynder så småt at gå opad. Ikke? Det er godt. Godt for alle. Er det knægt? Opført ordentligt.
Du skal bare passe på, at du sådan vender din opmærksomhed ud af. Også når man tror, det er safe and sound, så er du bare og glemmer dig selv om, hvordan du ser ud også, ja. Ikke? Jo, selvfølgelig. Kommer til at savne dig. Men jeg skal nok. Ja, præcis. Vi ses, ikke også? Ja, bare. Det gør vi, Mads. Det lover du mig. Det lover jeg. Okay? Ja. Love. Ja. Velkommen til. Jo, tak. Velkommen til. Jeg havde en god tur. Du nærmer dig så sgu. Det er en lang tur. Vi har bestemt ikke kædet os ud i Armadillo, kan jeg lige så godt sige med det samme. Der blev skudt 400 granater i går, inden vi tog hjem. Så det var sådan rimelig... 400? Ja, den blev skudt af en Taliban-morter, og så svarede de så igen med 260 middeltung og 120 105'ere. Så blev der så påkaldt fly og Apache, så det er også sådan, at vi keder os ikke. Taliban, han er væsentligt mere fremme i skoene, end jeg lige havde regnet med. Altså, han står de der 800 meter fra Armadillo. Der er han for alvor vågen. Så vi kommer nok forholdsvis hurtigt til at ligge og bokse med ham. Det er godt at høre, der ikke er helt dødt derude. Der er noget til os at arbejde med. I kan roligt regne med, at I kommer ikke til at mangle. Det gør jeg altså. Det skal nok blive spændende. Han dog en kvinde. Utrolig så kæft du er, men... Oven på de sene nattimer nu. Ej, har du M&M's? Ja, du må ikke få nogen. Det er min aftensmad. Det er dit aftensmad, M&M's. Hvad er det? Og så alle de besøgende. William har en største 3 jakke. Ej, det er derfor, der står King of the Green Zone på din hjem. Så fedt. King of the Green Zone. Velkommen til. Sørg for at få noget vand. Lige nogle ting, skal være opmærksom på i pladsen over Grøn Line skyder derovre. Der ligger over, og lyder til ret høje brag herinde. Og der er noget i den retning, der lyder som sådan en raketmotor starter, så er der altså GMS'en affyrer. Og de kører ud og affyrer på alle sider af døgnet. Bare så opmærksom på det. Det kan vi høre, der kommer. Det er en del af normalt billede derude. Badecontainerne er her. Vi har helt green zone. Observer så meget som muligt. Når der er føling derude, så er I selvfølgelig mere udsat her, end I måske er andre steder. Så lad være med at stå og klage alt for meget. Når der kommer walk-ins, stiller de sig herude, så står de og råber Tujiman. Det betyder tolk. Sjovt nok vil de godt snakke med en tolk. Det er rimelig hurtigt at finde ud af, om det er bare pis, de vil, eller om der rent faktisk er noget nyttigt.
Den her, du får på. Ja. Egentlig det første der, det er, hvor langt nordpå skal vi fra Armadillo, for at Taliban de bliver aktive? Cirka 800 meter til 1000 meter nord fra Armadillo. Så kom op her, trækker en linje stort set ud til River Helmand. Det stykke her, det er det område, som i princippet er vores. Hans mål i området er at komme så langt ned, således at vi ikke kan komme ud, og dermed begrænse vores evne til at yde indflydelse på de lokale. Det er jo det, han gerne vil forhindre. Vores patruljering gør så, at vi kommer til at møde ham cirka her, og dermed så kommer vi til at kæmpe i det her snævre pas, der ligger cirka her. Og de her mennesker, de er vant til at kæmpe. Det er tidligere mujahediner, som også har kæmpet mod russerne, og i præcis samme område, så de er meget vant til at have en overlegen modstand over for sig, og det gør også, at de er altså ikke specielt bange. 10 mand kan godt finde på at angribe 40. Det er ikke sådan, så vi kan sige, at bare fordi vi er mange, så gør han ikke noget, fordi det gør han. De har nogle store kahunas. Det er helt sikkert. Var det jer, der behandlede nogle af de sårede eller døde og sårede i december måned der? Det var jo heldigvis mig og Jodda, der fandt de drenge, som døde den 19. december. Det var vi faktisk de allerførste. Og jeg griber bare i minesøger hurtigt og begynder at sweep mig frem rigtig hurtigt. Da vi så kommer rundt om køretøjet, så den der skide hvide lyskejl fra min pandelampe, den rammer en af drengene lige i ansigtet, som bare ligger og kigger på mig. Han er selvfølgelig død, ikke? Så lukkede jeg øjnene på ham, og dækkede hans ansigt til, faktisk. Og den sidste, der var ikke meget tilbage af ham. Jeg gik rundt i 6 timer og samlede menneskestumper ind. Det var alt, altså det var fingre, og så fandt jeg en hel hånd i en handske, og et knæled, og altså hjerte, der bare ligger, ikke? Altså det var... Ja, det er svært at beskrive, hvordan det ser ud sådan et sted. Og så skal man også lige holde øje med sig selv. Det er ikke ens betydning med, at man er syg i hovedet, at man lige pludselig griner af nogle underlige ting, som slet ikke hører hjemme på det tidspunkt. Man skal have et eller andet normalt, for det her det er så meningsløst, at det fatter man slet ikke. Det er Susanne. Hej, det er Mads. Hej, Mads. Lige den ringede, så sagde jeg bare, det er Mads. Hvad så, hvordan går det? Jo, det går